Shh, hvis I nu vil fedte for jeres dansklærer, så næste gang han eller hun kommer ind i klassen, så sidder I alle sammen pænt. Ingen siger noget på pladserne. Og så er der en, der går i gang med den her, og de andre stemmer i. Det gør ikke noget at være født i en andegård, når bare man har ligget i et svaneæg. Rap, rap. Ha! Det er den mest berømte sætning fra H.C. Andersens Den Grimme Ælling. De prøver lige at øve det sammen. Kom, I starter med at klappe ligesom mig. Kom så. Det gør ikke noget, man er født i en andegård, når bare man har ligget i et svaneæg. Rap, rap. Det gør ikke noget, man er født i en andegård, når bare man har ligget i et svaneæg. Rap, rap. Det gør ikke noget, man er født i en andegård, når bare man har ligget i et svaneæg. Rap, rap. Det gør ikke noget, man har, at man er født i en andegård, når bare man har ligget i et svaneæg. Rap, rap. Det gør ikke noget.